Nanna Boysen og Selma Svendsen, holdet sjoveste, hvem er det? Jeg vil nok sige Josefine. Ja, det vil nok være Josefine Madsen. Der, hun har altid en anden kæk bemærkning. Det har hun virkelig. Hun er sgu sjov. Hvad kunne det være for en bemærkning? Alt fra det dumme til det, jeg ved slet ikke hvad. Altså, jeg kan slet ikke komme på bemærkningerne selv. Hun har bare altid lige en i armen, synes jeg. Ja. Hvem er Torbens mobilnørd? Det vil jeg nok sige, Shanne. Shanne har den. Shanne Stusgaard. Det er Shanne, der står for vores Instagram. Hun er god til Insta og det hele. Hun har den. Ja. Hun er god til at have telefonen i hånden. Ja. En spiller, der hele tiden sidder med telefon i hånden. Ja, det må man sige. Ja. Hvem er den, hvad skal vi sige, skøreste på holdet? En, som måske laver nogle lidt sjove ting på en sjov måde? Jeg vil nok sige Snak. Klart meget. Ja, Snak. Ja, det er faktisk enig i. Eller dig og Bjørk, I skulle også lidt skøre en gang imellem. Ja. Der har vi har faktisk en del, der kunne være under den kategori. Ja, det er rigtigt. Hvem er Instagram-kongen på nær den hende, I tidligere har nævnt? Instagram-kongen, der er faktisk ikke så mange andre, der er helt vildt. Nicole, hun gør det faktisk meget. Ja, Nicole, der er et par fitnessbilleder og videoer. Hun opdaterer meget derinde på Instagram. Ja. Ja. Hun er nok ankandidaten. Ja. Hvem vil lave de sjoveste episoder på den her træningslejr i Tyrkiet, som I er på i øjeblikket? Måske endda far vild og sådan kommer, måske ikke altid kommer til tiden. Det er nok lige os selv. Ja, det er nok gode kandidater til det. Ja, vi har det med at gøre lidt sjove ting. Ellers være Gorske. Ja, Gorske kunne også godt komme for sent. Og far lidt vild. Far rimelig vild. Ja.